Hej alle sammen og velkommen til en ny video. I dag skal jeg vise rundt i mit værelse. Så det får jeg se. Her har jeg sådan en legetøjsfigur, som jeg bruger til at lære wrestling sådan noget. Skal like og subscribe. Så er der sådan her robotter. Og Ronaldo eller Messi. Skriv ned i kommentarerne, om det er Ronaldo eller Messi. Og så har Messi beklager. Okay. Så også et skeletplakat. Sådan en, der skifter farve. En røvelse. Så det er da ret fedt. Og så har jeg også den her bokse på, som I faktisk rent kan se. Der er også nogle glaskugler. Og så har jeg også en bamse her. Og skal jeg lave næste video med klip. Se støt.